Rasmus forsvarer. Hvad? Han er der stadig. Hvorhenne? Han er Det er der, hvor derovre. de kommer rendende fra start af. Jeg ved ikke, hvad du kalder det. De går B, så. De løber der i hvert fald lower eller kort. De løber ned. Det er nok Rasmus. Så er I alle sammen bare her. Ja, Rasmus han har site på apartment. De laver et hårdt push. Skal være... De er nødt til at være base, så. Det er. Ej, Rasmus! Optag du det, Andreas.